Okay, hej alle sammen. Nu er vi i skole. Har I husket jeres lektier? Ja, okay. Og så rækker vi lige hånden væk. Ja. Ja, lille hund. Hvad vil du sige? Altså, bliver du sur, hvis man ikke har lært sin lektier? Nej, selvfølgelig ikke. Ja, det var heldigt, for jeg har glemt min lektie. Til pausen. Hvorfor har du ikke taget din lektie med i dag, lille hund? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er, fordi jeg har glemt den. Min mor tror, det var weekend, og så skulle jeg i skole. Altså, det var altså ikke nogen god idé. Skal vi ikke bare tage hjem til mig? Okay. Hvorfor er dit hus så stort? Det ved jeg ikke. Tror du, at vi skal ud og gå? Nej, det vil jeg ikke. Jeg har ikke noget tøj med. Altså, så må du lige gå og tage det sammen. Undskyld. Hvorfor? Nu gider jeg ikke mere. Skal vi ikke gå til en butik i kæmpe stor lejlighed? God idé. Fedt. I dog, lille hund. Det var dog forfærdeligt, du sidder helt deroppe i bare sådan et lille dukkehus. Det er da ikke for dukker, det er for alle, men Remus, jeg tror du vidste, at forstår til at sidde oppe i karusellen. Nå. Remus, prøv lige at vende kamera. Hvad er der? Kan du se den der kat? Hvad for en kat, den der kæmpe kat? Katte? Vi må skynde os hen og gemme os. Jeg er farlig. Jeg er en hund. Altså, det synes jeg ikke. Du skulle til at stoppe. Vi skal gemme os. Okay, så skal vi derhen med bøgerne. Men så er vi jo tæt på katten. Det må vi gøre alligevel. Nej, hvad skal vi gøre? Jeg ved det ikke. Vi må lægge en plan. Hey, vi kan bare hente min skolelærer. Hun er jo kæmpe stor. Hun er en farlig hund. Men hun er ikke større end katten. Hun er nødt til at finde hun, der er kæmpe stor. Okay. Jamen, vi skal bare lave en plan, ikke? Nu springer jeg frem. Katten bliver sur på mig. Så Destre. Jeg er Destre. Jeg er herinde. Og så går du hen. Og så tager du katten og sidder den i halsen. Og så dør den. Ja, det er vores plan. Altså, nu har vi heldigvis fået en kat, som dræbt. Nå, der er bare et lille problem. Hvordan kommer vi helt derop? Kommer du op nu? Der er så langt ned. Jeg skal nok tage fat i dig, så jeg har bare et par dukken, ikke? Men der er et lille problem. Hvordan kommer det så ned igen? Det ved jeg godt. Vi skal bare hele vejen herhen. Nå, det bliver svært, hvad vil du synes? Jeg har en god idé. Det skal lige komme ned sådan der. Remus, kan du ikke skynde dig lidt, så kan vi komme ned på næste trin, og så ned til det her dukkehus, der ligger helt denne, og så ned på jorden igen, og så ned dernede, og så ned på jorden igen. Okay, og så skal vi altså også til et andet sted hen, siger Remus. Ej, har du set os i det der fine spejl? Næh, vi er fine. Nå. Wow! Hvad er det nu? Prøv at se alle de ting, jeg sagde. Måske om vi kunne låne lidt pizza, eller flyve med sommerfuglen. Lige du mine med. Nu flyver vi, kan man kaskaden. Jeg tror altså kun den kan være inde i den her sted. Hvad skete der lige der? Tror snart jeg får en bule. Lille hund, har du det godt?
Det synes jeg ikke. Nå, så må vi vist gå hele vejen. Hop, hop, hop. Kom, lille hund. Nej, jeg kommer aldrig ud. Så må du komme op på min skulder. Ja, op på din skulder. Det er jeg glad for. Og så skal vi hoppe hele dagen. Og så. Hop, hop, hop. 2 timer senere. Jeg tror næsten, vi har hoppet hele vejen over til ørken. Jeg er helt træt af at hoppe. Så meget skal bade dig, eller hvad? Nej. Vi skal bare finde lidt kulde. Hallo. Står her. I den sandede ørken. Ørken! Er det her en ørken? Så er jeg bange. Der er jo ikke noget liv i en ørken. Du har bare hoppet den lange vej i tiden. Nå, undskyld. Så må vi vist gå. Lad os se. Skal vi gå tilbage til skolen igen? Jo, det var en god idé. Så behøver vi faktisk slet ikke at sidde herude i den sande ørken. Pyha. Det er så sjovt at hygge at se her sidde i biografen. Ida, det er jo hyggeligt. Vi står alle sammen og plukker hinanden, altså. Jeg kan se mig, der laver biografen. Hvem er der overhovedet, der laver biografen? Hovsa? Kommer du op igen? Og hvem er det så, der laver filmen, hva? Nå, hvad hedder du? Hva? Jeg ser det. Ingenting. Hedder du Julian, hva? Ja. Okay. Hvordan film laver Julian? Er du nu sikker på, at vi skal lave alle de her sjove ting på vejen hele vejen hjem? Du milde. Det synes jeg er sjovt. Nå. Lang tid skal der gå. Det var sådan om, at vi ikke kommer nogen steder hen. Prøv at tænke, hvis vi var et hoppeland. Ja, god idé, Rimus. Så kan vi hoppe hver dag. Lad os gå her. Det er et skøjteland. Så må man det bare være skøjteland i stedet for et hoppeland. Jamen, det betyder, det her er så glas. Jeg tror bare, at fordi jeg vælter, at jeg ikke har lært at stå på iskøjter. Nå, men jeg er altså god til at stå på iskøjter. Nå, men det skulle du lære af det der nu. For det er forfærdeligt på iskøjter. Nå, det synes jeg ikke noget, at det er forfærdeligt. Nå, men de er da lige snart derovre. Nå. Så er det. Nu er vi i Hoppeland. Jeg tror altså, at vi er de helt forkerte steder. Det tror jeg.